Altså, mit liv har været et fantastisk liv. Jeg opdagede jo for mange år siden, 20 år siden nok, at lykken, det er jo noget, man vælger. Det er jo ikke noget, man står og venter på. Man siger, jeg vil være lykkelig. Det har jeg besluttet mig for. Og så bliver man lykkelig. Det er ikke noget med, så går man rundt med en eller anden udhåret udgave af en lykke. Nej, man bliver lykkelig. Man vælger simpelthen fundamentalt, det er det her. Det er lykken. Fordi alt, hvad der sker af uheldige ting i dit liv, de er meget, meget nemmere at klare, når man er lykkelig, end hvis man er ulykkelig. Så alting foregår jo her, så bliver man lidt ked af det sådan. I stedet for, at man går rundt her, altså bekymret, så ryger man helt herned, hver gang der sker noget. Ikke? Altså, nej, ikke? Og det er svært at blive rigtig glad, fordi man ikke... Man bare vælge det. Vælg lykken. Det er tit, at andre mennesker tryner. Ikke mig, fordi mig skal de bare ikke tryne. Vælger at tryne nogen til at sige, nej, du skal ikke have det sådan, nej, du skal ikke have det i liv, du skal gøre sådan, fordi det, og hvis vedkommende så ikke har kræfter nok, er stærk nok i sig selv, så går de rundt og tror på det, og ender egentlig ved at blive sådan rimelig dårlig humør altid, ja. Ikke? Man skal ikke finde sig i en skid, det lærte min mor. Man skal ikke finde dig i noget, så livet er for kort til at have sin egen hårfarve. Farv det, gør noget. Gør det, du har lyst til. Jeg tror på Gud, på sin vis. Jeg ved, der er noget. Jeg ved, der er nogen. Jeg ved, der er senat, der sidder deroppe. En bestyrelse, som sidder, som jeg snakker med. Ikke særligt tit. Faktisk meget sjældent. Det er meget sjældent, at det egentlig er nødvendigt at snakke med dem. Men sådan er det. Sådan er det. Og når man ved, at der er, at alt det der findes, så er det jo at dø jo ikke noget. I forhold til, hvis man tror, man skal ned i jorden og blive spist af ormene, vel? Men den velsignede må vel være at blive at dø på det tidspunkt i ens liv, hvor man er gammel nok til det, og så bare, dø. Det bliver nok ikke uden humor.